Ja, den er god nok. Torsdag morgen er der obligatorisk konditræning for det kørende personale. Vi kan godt gå i gang. Nå, mine herrer, skal vi så se at komme af med bilmaverne. Få ranket de krogede rygge og rettet de krumme kalveknæ. Små lette hop på stedet. Og så helt op på det sorte af neglene. Giv vagt! Begge! Hop, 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 hop. Og så en lille tur i det fri. 1500 meter på tid. Op på oksikærerne! Kom så! Er I klar? I er børn af sol og sommer, men i slægt med blæst og regn. Vi er født, hvor bøgen grønnes, og i ly af hæk og hegn. Der sang i sprogets toner, der sang i mindes røst. Der sang, når havets bølge ruller ind mod klit og kyst. Vi er unge sindvis tanker, I er højt på himlen blå. Men vi vil... Hov, hov, I er ikke allerede færdige. Vi har ikke tid længere, vi skal i tjeneste. Hvem er det? Hvem siger det? Du har vist dårligt lagt ud, hva'? Skal du ikke op og have en tur? Det er godt. Hvor herre, men hva'? Vi skal bygge Danmarks fremtid, skal det hver dag om til fest. Vi har lært at elske Danmark, hver en dyr og omstridt blæst. Tror du, det går? Skal du bare tage en uniform på? Vi har valgt den største herre, og står fast som ven og vagt. Vi får frem med hævet pande, og med livets guld i pande.